Godmorgen, Ulakken. Jeg beklager lige for mit morgenfjæs og mit totalt fedtede hår, og jeg ved ikke hvad. Vi er... Anton, han er kommet for det første. Og så er vi flyttet i den mest smukke, meget balinesiske Airbnb, jeg nogensinde har boet i. Her er virkelig, virkelig, virkelig smukt. Jeg skal være lidt stille, fordi vi har naboer lige derinde ved siden af, hvis de stadig sover. Men det kan være, at jeg lige skal give jer en lille house-tour. Anton ligger stadig og putter. Okay, så herude kommer man ind. Hvad når de har været til en lille offergave? Det er bare den fineste kultur, det her. Jeg går bare rundt kun i t-shirts og underbukser. Det er måske heller ikke helt optimalt. Ej, se. Der dufter bare røgelse over det hele. Vi bor herinde i 102. Kommer man ind ad den her lille fine dør. Og så bor vi inde i den her smukkeste hytte. Wow. Og så kommer man ind. Og nede til venstre, der har vi badeværelse, hvor man bader sådan direkte oven på de her sten. Så fint. Det er badeværelset. Og så er det jo vores smukke, smukke seng her. Og så har vi en lille cute altan. Og vores egen lille pool. Altså jeg kan slet ikke sådan få det på video, det her, hvor flot der er. Altså wow. Så flot. Ja, jeg kunne blive ved med at gå og filme i den her hytte. Nu skal vi have bestilt noget morgenmad, tror jeg. Vil du have nasi, eller vil du have mie? Nasi. Med tropical platter. Ja, også mig. Så jeg skal bare, hi, can we order Indonesian breakfast for room 102, 2 times nasi goreng with fruit platter and coffee, thank you. Nu har jeg altså lige bestilt noget morgenmad, klokken den er også ved at være 10. Vi vågnede da tidligere, gjorde vi ikke det, vi har bare ligget lidt. Vågner vi klokken 9? Jo, det er omkring. Og måske skal jeg lige fortælle, hvorhen vi er, det har jeg slet ikke sagt. Vi er i... Tegalalang, tror jeg, det hedder. Tegalalang. Tegalalang. Tegalalang, ja. Men er der ikke også et G i på et tidspunkt, Tegalalang? Nej, det er noget andet. Beklager meget, hvis vi ikke kan udtale det rigtigt, men jeg ved ikke. Tegalalang. Ja, skat, det er rigtigt. Der står der Tegalalang. Og her har vi tre nætter, vi kom i går aftes, så vi skal finde på noget at lave. Det virker som om, at der er ret mange vandfald lige i sådan området. Vejtempel lige hernede, vi kørte forbi, som vi også tænkte. Det er lige på den anden side af vejen. At skulle forbi, ja. Men vi vil vente. Vi vil vente på vores morgenmad nu. Det kan være, vi kan få lov til at sidde herude og spise det. Det ville være hyggeligt. Det tænker jeg da. Rigtig balinesisk kaffe. Der er altid lidt... Den er altid lidt ekstra tyk. Og stærk. Ja. Første gang, da Anton og jeg var på Bali, der lærte vi, at man altid skal spise frugten først. Det lærte søde Norman også, vores guide. Fordi at det skulle bekæmpe, hvis der nu er nogen form for infektion eller noget i maven. Det er meget vildt. Den er lov. Kan du godt lide ananas, skat? Nej. Kan jeg heller ikke. Så kan det være, at vi skal tage ud på vandfalds jagt i morgen. Det her, det hedder nasi goreng, og det er en traditionel balinesisk morgenmad, faktisk spise, vil jeg nok næsten kalde det for. Nasi goreng, det kommer i mange forskellige former. Her til morgenmad, der får man ofte ikke kød med til sin ris. Hvor til frokost eller aftensmad, så får man det kød, som der nu er. Jeg laver meget af de her på sådan nogle skewers, hvad hedder det, spyd, hvor man får kyllingspyd eller sådan noget til sin nasi goreng. Det samme laver de også med nudler. Virkelig, virkelig lækkert. Mups. Der er det meget godt, at Anton og jeg, vi er begge to sådan nogle, der godt kan lide at spise salte ting til morgenmad. Vi snakkede lige om, hvor vildt det er, at vi kan sidde her og spise vores morgenmad, og så bare kigge ud over det her sindssyge landskab.
livet, det er fandme vildt nogle gange, føler jeg. Også det der med, at vi snakkede om, at alt det her er jo sådan helt naturligt. Det eneste, der er unaturligt, er, at der er blevet plantet en hytte, snakkede vi om, ikke? Eller sådan, det er jo kun hytten her, der er sådan menneskeskabt. Det er ret fantastisk. Det er meget fantastisk. Meget taknemmelig og meget glad. Ikke engang en halv time. Og så siger Anton, han har lyst til at få massage. Så skriver han til dem, der ejer stedet her og spørger, om vi kan få massage. Så siger han, ja ja, vi sender nogen ind til jer nu. Så vi skal altså have massage her i villaen. Det tror jeg. Kan vide, hvor henne, eller hvordan? Jeg ved ikke, om de tager sådan en brix med eller Lexus. Ja. Vi har lige, jeg ved, om man overhovedet kan høre mig på regnen. Vi har lige fået den bedste massage, jeg nogensinde har fået i mit liv. Ja, det var virkelig dejligt. Altså virkelig, der kom de sødeste to damer herind og skulle give os massage, som jeg jo fortalte om før. Og vi var sådan lidt i tvivl om Anton og jeg, hvor den massage skulle foregå. Men så rigtig op her i vores seng. Og så mens de gav os massage, så begynder det bare at regne stille og roligt herude. Og så kan man høre det sådan totil. Og det var bare sådan helt magisk at ligge der og få massage. Åh, ja. Fantastisk. Nu overvejer vi at hoppe i poolen, fordi why not? Klokken den er blevet 4, og vi skal for første gang i dag ud af villaen. Det har virkelig, virkelig øset ned. Det har regnet så meget, men vi har været i bad, siden vi var i poolen. Og nu er vi ud og udforske lidt. Hvor bliver han af? Det er virkelig det hyggeligste område, det her. Jeg kan vide, hvor vi kom fra. Er det? Ja. Men der ligger nemlig et tempel hernede, som vi vil prøve at gå ned og kigge på. Og så skal vi selvfølgelig have os noget frokost. Det har vi heller ikke fået endnu. Det bliver nok en blanding af frokost og aftensmad. Vi har spist lidt snacks på værelset, men ikke sådan noget ægte mad. Vi er kommet ud af templet og er kommet ind på en restaurant, der hedder Tisrest, eller... Tisrest, det er 12 år. Vi sidder sådan midt på risterrasserne og kigger ud over risterrasserne her på vores bord. Det er så smukt. Specielt nu, fordi solen er sådan stille og roligt ved at gå ned. Meget flot. Nej, ham der var ved at falde, så det. Men vi har fået bestilt noget lækker mad. Ja, og vi egentlig bare nyde det. Jeg tænker ikke at snakke mere, fordi der er musik, jeg er bange for at få copyright, så... Ja, det er i hvert fald, hvad vi laver lige nu. Vi er kommet hjem fra vores dinner. Vi har faktisk ligget i sengen i lidt tid og bare, du ved ikke, stenet. Hvad rater du din aftensmad? Fra 1 til 10. Hvad var det, du fik? And, sådan noget crispy duck. Sådan 6 ud af 10. Det var ikke sådan... 6 ud af 10. Det smagte okay, men lidt lille portion. Ja. Jeg fik noget pasta.
som heller ikke smagte så meget. Vi har købt nogle snacks, som vi vil taste teste nu her. Okay. Vi har de her tre, og så har vi en drikkevare. Ja. Du vælger først, hvilken skal vi starte med? Med blæksprutte-chips. Okay. Vi har købt dem her med blæksprutte-smag. Prøv at lukke til det. Jeg kan lugte herovre. Det lugter en katte. Hold da op, kat. Er det til mennesker? Jeg skal ikke få mærket, det hedder miau miau. Det kan godt være, det er til katte. Hvad er det? Ja, det hedder miau miau, der er katte på. Det står sammen med alle chipsene jo. Der står miau miau her. Ej, det kan vi godt spise. Tror du ikke? Jamen, det lugter godt nok slemt. Vi smager, om det er til katte eller ej. Det ser sådan her ud. Okay, vi tager den her. Det er ikke kattemad. Det er ikke kattemad, men det smager faktisk meget godt. Det smager bare lidt af rejechips, føler jeg. Det smager meget bedre, end det lugter. Hvad giver du det? Det er ikke 4 ud af 10. 4 kun? 5 ja. Måske. 5 ud af 10, hvad giver du det? Jeg vil sige måske 6,5. Okay, vi tager den her. Det ligner lidt Cheetos-agtigt, men med kyllingsmag. Men selve chipsen ligner det Cheetos. Hvad hedder det, Cheetos? Det lugter lidt sjovt. De lugter af nudler. Af nudler? Det lugter i hvert fald sådan der. Der er meget majssmag. Den smager ret meget af sådan en hønsebouillon. Ja. 4 ud af 7 ud af 10. Okay. Jeg må godt lide dem. Sidste snack. Det er med tang. Det er 4 forlager chips. Og Anton og jeg, vi kan godt lide tang. Vi spiser den anden dag en hel pose tang. Ja. Det lugter ikke rigtig af tang. Jeg synes, det lugter af sour cream eller sådan noget. Ja. Hold da, de ser godt nok mærkeligt ud, hva'? Der er de der 4 lag. Jeg tror, køleskabet larmer. Skål. Det er dem med mest smag i indtil videre. Ja, men de er godt nok lidt sjove. Dem kan jeg godt lide. Hvis man godt kan lide buggles eller hvad? Buggles og hvad de hedder. Ja. Så kan man godt lide dem her. Men ja. 8 ud af 10. Dem giver du 8. Jeg er måske på en 6'er. Så er det panda græsdrikken. Grass jelly. Jeg tror måske, det er sådan noget aloe vera drink. Måske bambus. Jeg tror, der er brus eller noget. Ja. Du tager først et tår. Ej. Det dufter... Det lugter af sæbe. Hold op. Den ser sjov ud. Er den rød? Hvad nej. Tror du ved at hælde ud? Det ligner. Skål. Jeg læste bagpå, der stod der, hvad der er kris i. Det står ikke. Den smager lidt mærke. Det er ikke lige mig. Ej, tag dig lige en ordentlig tår. Ej, tag det lige... kan jeg slet ikke få drage. Ej, tag dig lige en ordentlig tår. Skat, det er altså ikke lige mig. Nej. Kan man overhovede? Det smager meget af noget, man ikke burde drikke. Puh, godt, den kun kostede 2 kroner. Ja. Hvad synes du var de bedste? Ja, er det rigtigt? Jeg synes, dem her. Jeg synes, de der med tak. Mm. Vi vil... Slut af for i dag, og så ses vi i morgen. Vi skal ud på vandfald. Ja. Glæder du dig til det? Meget. Virkelig meget. Ej, hvad er det for noget, det der, der er begyndt? Nå, hej venner. Det er lige fremtids Sofie, der sidder her. Jeg sidder lige ved at redigere vloggen, og jeg kan faktisk se, at den allerede er mega, mega lang. Så jeg tænker at cut vloggen her, og så lave en part 2 med hele den her vandfaldssafari, som jeg snakkede om, vi skulle dagen efter. Fordi ellers så bliver vloggen simpelthen alt for lang. Specielt fordi næste video bliver rigtig sjov, og der er rigtig, rigtig mange gode clips med i den, så derfor så... er det bare nemmere, jeg deler det op i 2. Så den her vlog slutter altså nu, det håber jeg er okay, og så kommer den næste op lige om et øjeblik. Tusind, tusind tak, fordi I har set med, og så ses vi i min næste video fra vandfaldsturen.